fingers out. When I come back, I'm coming back with a purple one. Hey. So. Can you say anything? Okay, so we graduate. We school, endlich we school hold the graduation, and blah blah blah, and all the there we sker with corona. So we could ikke hold sådan en stor arrangement. Så kommer det til at ske fremret, sådan ingen tvivl, kan holde noget event. Det kommer til at ske, så der en af gangen. Ja. Hvorfor er det så rød i hovedet? Ja, hvorfor er det så rød i hovedet? Ja, det er det har været på min bog i et stykke tid. Jeg har diskuteret og kommet tilbage. Og blev enige om, at det skulle ske, fordi du er begyndt at presse os andre for meget. Så du blev ved med at have blødvalg, ikke? Tillykke med det. Ja, det må vi faktisk lige væk. Så liner vi op, som vi siger. Det er lille Bælge. Han fortæller lige på en af hver på prøven. Bare lige en slag af hver på prøven. Det behøver ikke at være så hård. Så lad os gøre det godt først, det tror du får. Gør en. Only one time we smash this back with your belts. One time. Right? Bare tage det som en mænd. Er I klar? Og 1, 2, 3, 4, Brian! Gerne tilbage igen. Så er der en tillykke. I talk about, because we have all these problems with corona or everything, we cannot make like a big event. Make a bigger graduation. So from now, it's maybe next year. I'll take that.